Kevin Mensah, som jeg synes ser en lille smule brugt ud i øjeblikket. Nikolaj Jørgensen ender og udfordrer Pallesen. Nikolaj Jørgensen, kan der også komme en afslutning på det her for Nikolaj Jørgensen? Nej, var det godt. Det var det, jeg drømte om, Nikolaj Jørgensen. Jamen, det er jo en smuk scoring af Nikolaj Jørgensen. Der viser han sin kolossale betydning for FCK-holdet. Kom også ud og jubler fejrer scoringen sammen med træner Ståle Solbakken og den øvrige bænk. Ja, det er et forrygende comeback, han får Nikolaj Jørgensen. Det er chancer, som han helt skaber på egen hånd. Ja, det er virkelig, virkelig flot. Prøv at se de driblinger her. Hvor god kontrol, hvor god balance der er. Godt overblik, men hvor jeg da også føler med Viborg, der har spillet en rigtig fin kamp indtil videre. Og hvor det så er Nikolaj Jørgensen, som der hammer endnu et søm i deres ligekiste. Scorer sit 7. mål i sæsonen, Nikolaj Jørgensen. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.